Hej, det er Michael Scherling, og i dag der vil jeg fortælle dig omkring åndedrættet. Og grunden til, at jeg ved det, det er fordi, det er anden pinsedag. Ordet pinse, det kommer af græsk, og det betyder i virkeligheden 50'ens 20. dag efter påske. Og det er en kristen højtidelighed, som vi bruger til at fejre Helligåndens komme. Helligånden, jamen hvad er det for noget? Det at ånde, det er at trække vejret, og helligt, det betyder, at det er noget, man lægger meget vægt på og beskatter meget højt. Det er et helligt område. Jeg tror, grunden til, at den gamle kristendom gjorde åndedrættet helligt, er fordi de fandt ud af, at åndedrættet det kan bruges til at styre en masse ting inde i vores krop og i vores sind, som vi normalt ikke kan styre, som normalt ligger uden for viljens herredømme. Det er sådan noget som temperaturreguleringen i kroppen, hormonudskillelsen. Det vidste man selvfølgelig ikke så meget om dengang, men man kunne mærke, at kroppen fik det på en speciel måde. Den kunne måske overkomme nogle sygdomme, man kunne sætte sig selv op rent mentalt på en lettere måde, hvis man trak vejret på en speciel måde. Så jeg vil anbefale dig kraftigt, at i dag der bruger du resten af dagen på at være bevidst om et dybt, langsomt og roligt åndedræt. Tag det roligt i dag. Træk vejret dybt, roligt og langsomt. Så vil jeg anbefale dig, at du går ind på vores hjemmeside, det vil sige min partner Kasper Hostrups og min hjemmeside movetopeak.dk og tilmelder dig vores nyhedsbrev, fordi lige nu der kan du få 9 gratis videoer omkring, hvordan du kan teste dit eget åndedræt, hvad åndedrættet gør rent fysiologisk og følelsesmæssigt inde i kroppen, og du får også nogle meget simple værktøjer til at optimere og effektivisere dit åndedræt. Gå ind på movetopeak, altså movetotal.dk, og så kan du lære meget mere ved at tilmelde dig vores nyhedsbrev derinde. Vi ses, have en rigtig god dag, og så er det jo også fast day!